Hej derude. Hvad hedder det? Jeg kan faktisk rigtig godt lide ham der Kasper. Jeg tror, jeg er ham der laver Spørg Kasper. Jeg synes, han virker rigtig, rigtig flink. Og jeg fatter ærligt talt ikke alle de haters, der er på ham. Nej, det gør jeg sgu ikke. Så jeg vil sgu bare, jeg skulle det tavlige alle jer, der kalder ham fede sviner og bøse og sådan noget. Så tænker jeg med det samme, er det fordi, at I selv har for meget sol? Er det fordi, at I selv er bøse? Hvorfor gør I det? Det er det, jeg er ude efter og hunker efter at høre. Fordi det er jo tavligt at gøre mod Kasper. Han har gjort jer noget andet, han laver videoer og besvarer på alle spørgsmål, der kommer. Ikke? Hvis det er så latterligt at stille et spørgsmål, hvad vil du helst have? En, der skider dig i munden, eller vil du have en, der tisser dig i munden hver morgen i, ja, var det et år eller sådan noget? Det kan jeg ikke huske, det er også ligegyldigt. Men jeg synes sgu, det er tarveligt. Thumbs up for Kasper. Hej. Rabanden her.